I weekenden den 26., 27. og 28. september vil der være sund livsstilsmesse i Øksenhallen. Der vil være ca. 180 udstillere, og der vil være mulighed for smagsprøver og foredrag og meget mere. Peter Mikkelsen, du er messearrangør af Sund Livsstilsmessen i år inde i Øksenhallen. Hvad er det for nogle tiltag, I vil vise i år? Jamen inde i Øksenhallen, der har vi jo samlet ca. 170 udstillere, som præsenterer et væld af sundhedsprodukter og sundhedsydelser og behandlinger, økologiske fødevarer, som er interessante for de mange tusind mennesker, der hver år kommer ind og besøger messen. Hvad er det for nogle forskellige former for behandlingstilbud, der er? Jamen i behandlerafdelingen, der kan vi have alt fra massage og kraniosakralterapi og zoneterapi. Og det er jo lidt sjovt at tænke på, at zoneterapi for 20-25 år siden var noget, man stillede stort spørgsmålstegn ved, og i dag er det jo fuldstændig anerkendt, og man ved, at det virker på rigtig, rigtig mange ting. Hvad er det alternative behandlersystem kan i forhold til det etablerede system, som vi kender i dag? Jamen, det alternative behandlingssystem kan jo supplere og komplementere det etablerede system, og det kan være på mange områder. Vi ser en udvikling, der også lidt går i retning af, at der er meget omkring det mentale, mental sundhed. Vi får så mange indtryk i dag, at det er nødvendigt også en gang imellem at koble af, og det kunne være med mindfulness eller spa-retreat, hvis det også skal være lidt luksus. Yoga, så man får noget bevægelse og noget afslapning ind i den hverdag, vi alle sammen suser rundt i. Hvor mange år har messen egentlig eksisteret? Jamen, messen har eksisteret i 29 år. Vi har lavet den 25 år på Frederiksberg, og de sidste 3 år i Øksenhallen her på Vesterbro. Og der har jo været en del udstillere, som har været med i rigtig mange år, blandt andet Bidro og Naturdrogeriet og Aloe Vera Group, som jo nærmest indførte aloe vera her til Danmark for en af de første messer, vi lavede. Hvad har der været af forskellige trends igennem de sidste mange år, altså hvis man sådan ser på starten af messerne op til i dag? Det er sådan lidt forskelligt, hvad der er. Som jeg var inde på lige før, var der i år og de sidste par år meget omkring mental sundhed og velvære. For rigtig mange år siden, da økologien var nyt og spændende, jamen der var det, der var i højsædet, og der var rigtig mange økologiske produkter. Andre år har det været økologisk hudpleje og velvære, som er nogle af de produkter, der har været mest fremme på messen. Hvor mange stiller op over den her weekend her? Jamen det er ca. 170 udstillere. Vi fylder hele hallen. Vi har etableret en vegetarisk café sidste år, som gik rigtig godt, og de er med igen i år. Så vi prøver at lave det til en helhedsoplevelse. Der er for eksempel også foredrag derinde, tæt ved den vegetariske café, hvor vi har mange spændende foredragsholdere. Blandt andet kommer Carsten Vagn Hansen søndag morgen og fortæller om, hvordan man kan blive 100 år, og hvem vil ikke gerne det. Og om fredag eftermiddag, der kommer Per Brandgaard og fortæller om, hvordan man kan blive sin egen sundhedsguru. Så det var jo også værd at tage sådan nogle oplevelser med, når man er på messen. Jesper Hummelur, du har været med i mange år på messen. Hvad er det, du vil præsentere i år? Vi var jo dem, der startede og var med helt tilbage, 25 år tilbage, hvor jeg indførte aloe vera til Danmark, havde planterne først, og så fik vi noget saft, som vi så solgte. Og det første gang, vi var med, der solgte vi faktisk sovende aloe vera planter, som folk selv kunne tage hjem og sætte. Der kunne man ikke købe dem nogen andre steder, og så solgte vi saften. Og så er der kommet flere og flere produkter til. Og så efterhånden, som aloe vera også blev brugt af andre firmaer, så for at skille os ud, så har vi så fået, som du siger, et nyt navn nu. Avivir, som betyder, nu lever vi, eller lad os leve på spansk. Som passer godt til planten, fordi den giver en masse muligheder for at få et bedre liv. Ja. Hvad kan planten egentlig? Hvad har den af muligheder? Jamen, det der jo sådan er, som folk altid har syntes var lidt svært, det er, at den kan bruges både indvortes og udvortes. Og udvortes, der er der sikkert mange, der kender den fra forbrændinger og til at tage solskoldninger. Alt, hvad der sådan er irriteret, rød, hævet hud. Hvis du kommer det på, så falder det til ro hurtigt og holder op med at gøre ondt.
Men også i daglig hudpleje er det super godt, fordi at det mindsker de små inflammationer, der sker i huden fra frost og vind og vejr og sol, som er det, der gør, at din hud ældes. Og det stopper det så, og det gør altså, at din hud bliver pænere i længere tid. Indvortes, der kan man så drikke det, og der har det faktisk også en virkning på huden, at der er lavet dokumentation fra nu, at det mindsker rynker og øger elasticiteten. Og generelt så styrker det immunforsvaret, og reparerer slimhinden i maven, og det gør rigtig, rigtig mange ting. Altså, jamen, hvis jeg nogensinde kom i den situation, at jeg skulle ud på en øde ø, og der var kun én ting, jeg måtte tage med, så ville jeg aldrig være i tvivl. Så ville jeg tage en plante med. De ting, jeg siger, er ikke noget, jeg siger, fordi jeg sælger det. Jeg sælger det, fordi det er sådan. Og det er det, jeg ligesom har været fanget af i de sidste 25 år og været med at vise på messen. Altså, og jeg tror, det er det samme for de andre deltagere, der har været med mange år, at de selvfølgelig også har nogle produkter, som de rigtig gerne vil vise frem, og som jeg synes, at folk skal komme ind og se. Er det sådan, at man kan have planten hjemme hos sig selv og eventuelt tage et blad af og selv smøre det på sig, eller bruge det sådan? Jamen, det kan du sagtens. Det der er, det er svært at få nok til at spise det, ikke? Og udvortes, jamen altså, hvis det bare er til en forbrænding eller et eller andet småt, jamen, så klipper man et stykke blad af og smører på. Og det kan virke fint, men den er jo ikke særlig praktisk til at rejse med, og hvis du skal bruge den som til dagligt til at reparere de skader, du får fra vind og vejr og frost og forurening og alt det, så tager den også hurtigt en ende, ikke? Og det bliver også grimt, når man klipper af den, men den er hyggelig at have stående. Så, men det kan man sagtens. Godt. Så de produkter, I vil tage med her til messen, det er til hud og også til hår, har jeg hørt om eventuelt. Og altså, alle steder. det vores serie er bygget over, det er ikke, at vi er hudpleje eller kosttilskud. Vi laver produkter, hvor det giver mening i forhold til det, som aloe vera kan. Altså for eksempel efter barbering, hvor det reparerer huden. Fodprodukter, hvor det reparerer revner og sådan noget mellem tæerne. Altså steder, hvor det giver en mening. Sund Livsstilsmessen starter her i Øksnehallen fredag, lørdag og søndag den 26., 27. og 28. september, og der er åben hver dag fra 10 til 18.